Vi vil fortælle jer om årsagerne til romernes succes. Romerne forklarede selv, at deres moralske kvaliteter var en af grundene til deres militære succes. Blandt andet berigede mange af dem nøjsomhed, arbejdsomhed, høj selvdisciplin, offervilje og mod. Hæren bestod af bønder. Hæren bestod af borgere, der var udskrevet til militærtjeneste, når det var nødvendigt. De skulle selv stille med deres rustning. Hovedparten var bønder, der tjente som fodfolkssoldater. De var opstillet i tætte formationer, så orden og streng disciplin var afgørende. Et andet vigtigt forhold var romernes meget smidige administrative og politiske praksis. Den gav sig for eksempel udslag i, at man gav de besejrede italienske bystater gode vilkår som forbundsfæller. De italienske forbundsfæller var hovedsageligt loyale over for Rom, men de ønskede selvfølgelig at blive ligestillet med romerne ved at blive anerkendt som statsborgere. Det var romerne ikke indstillet på, så der skulle være en regulær krig mellem Rom og forbundsfællerne til, før Rom gav efter.